Jeg hedder Amanda Kasper, og det her, det er min historie. Jeg kender ikke Janni. Hun skriver til mig for at spørge, om vi er i familie sammen, fordi vi har det samme efternavn. Og så er det, hun begynder på alt det med hendes fætter. Hun ville rigtig gerne have, at jeg skulle finde sammen med Kasper. Jeg ved, at han er advokat. Har sin egen virksomhed på Kypern. Hvad ser du godt ud? Ej, tak. Han er meget glad for at se mig. Han kører godt følelse med. Rigtig grusomt. Det viser sig, at hans familie ejer halvdelen af København. Først skal det handle om Slagelse håndbold, der her til aften bliver reddet fra konkurs. Han har faktisk overført 1,5 million kroner til klubbens konto fra sin schweiziske bankkonto. Og der er ikke nogen tvivl om, at han vil mig rigtig gerne. Jamen, det bliver ikke noget problem, for jeg tager en helikopter over. En mand, som der er ønsket familie. Du bor her. Det er Amanda. Ja, hej. Jeg ringer fra Nordea. Amanda, hvor godt kender du egentlig ham, Kasper? Kasper, han har været hernede i Nordea og har afleveret nogle underskrevne papirer. Hvad? Og han sagde, at du var syg og lå på hospitalet. Nej. Må jeg lige bryde ind? Spørger du ham på noget tidspunkt, hvem fanden er du? Nej. Bilen er helt smadret, og det ligger i en grøft. Faktisk ikke rigtig, hvem han er, men han er i hvert fald ikke en Augustinus. Hvem er du? Og hvad er dine hensigter? Jeg er ramaskrig, for det er fordi, du er gravid.